Ja, endnu en gang velkommen her til min videoblog. Jeg må sige, at det har været en fantastisk sommer i år. Altså, ud over det sædvanlige. Vi har jo nærmest haft en 2-3 sommer oven i hinanden. Så det er jo rekord sommer af alle de sommer, der overhovedet er målt. De højeste temperaturer, de fleste soldage osv. Så det har været rigtig, rigtig fantastisk. Jeg har jo haft nogle optagelser til at ligge på min telefon, som jeg faktisk stadigvæk ikke har brugt i en af mine videoblogs. Det var fordi, at på et tidspunkt der var vi i København, og overset mange spændende ting derovre. Og så var vi også på den her kanal rundfart, hvor man lige er ude at sejle og ser mange ting i København, set fra vandets side. Og der har jeg selvfølgelig en masse optagelser fra det, og dem vil jeg selvfølgelig lige prøve at vise jer her. Så var vi også lige en tur i Tivoli, og der skal I lige prøve at se nogle klip, som jeg har optaget her. Så jeg tager en tur i Tivoli her i København, og det er jo en fantastisk smuk Tivoli med mange spændende ting. Så har vi piratskibet! Oh, hold da! Det går virkelig fremad, det her! Hold da! Der er en masse ægte pirater. Det er simpelthen bare så flot her om aftenen i Tivoli. Alle de her smukke lys, der er tændt, det er bare en oplevelse i sig selv. Så hvis I sidder derude og aldrig har oplevet Tivoli i København om aftenen, ja, så er det altså noget, I skal gøre. Thank you.
Så fik I lige nogle af de her klip, som jeg har haft til at lægge på min telefon fra Københavnerturen. Men det er så ved at være slut på bloggen for den her gang. Men kan I nu hygge jer derude og nyde nu resten af sommeren, for ja, den er jo nok snart over. Men den har været mega god, og det har været helt vildt fedt. Men bare rolig, jeg er jo selvfølgelig tilbage med en masse nye videoblogs. Det her, det er jo ja, en blandt mange, allerede nummer 113, så ja, det er fuldstændig vildt. Men hygge jer. Hej hej.